Hey, velkommen til bloggen. Jeg har lige siddet og redigeret Carsten afsnit og har også filmet det i dag. Altså det fra i går for jer. Jeg kan meget godt lide sådan nogle gange, ja, som jeg har sagt før, og så bare filme samme dag, som det skal ud. Det er, når man laver YouTube-videoer hver dag, så bliver jeg simpelthen nødt til at sådan, ja, skifte rytmen lidt. Så nogle gange så laver jeg det dagen inden, og andre dage så laver jeg det samme dag. Så jeg kan være lidt fleksibel, hvis der er nogle andre ting, jeg lige skal og sådan noget. Men i Carsten-afsnit er lige blevet færdig, og det var meget sjovt at sidde og grine lidt selv over det. Så lavede noget med blogfløjte, og var nødt til at sætte mig lidt ind af det der blogfløjte, fordi jeg indspillede sangen over Titanic. Vi kan se her. Ja, det er sådan en tabel over forskellige toner til ens blogfløjte. Så fik jeg indspillet den sang, og så indspillede jeg det på min green screen her. Har jeg bare sådan et stativ, jeg kan sætte op på her, som man bare nemt kan tage ned. Og så fylder det ingenting, så plejer jeg bare at sætte det ind i skabet, når jeg ikke bruger det. Og så har jeg også de her to softboxes, som jeg bruger til. Det er ikke så meget mere at få dem brugt, specielt efter jeg begyndte at vlogge meget. Det var mere sådan tidligere på min kanal, der lavede jeg meget med sådan noget. Så det var faktisk meget rart lige at få det frem igen og prøve det. Ja, så ja, og så herinde kan I se, det er herinde jeg optager normalt. Carsten, så plejer jeg at stå her i døren. Så sidder Carsten herinde. Og min stativ her, som jeg også bruger, som jeg så vil bare sætte her og så filme i den retning der, når jeg står og snakker til Carsten. Og så er det selvfølgelig bare kamera stativet her cirka, når jeg filmer ind til Carsten der. Der er nogen af jer, der har spurgt, hvordan jeg kan, der kan være to personer i samme billede, altså både Carsten og mig. Og selvfølgelig mange af jer, I ved godt, at det bare er krydsklippet ind over hinanden. Så det jeg bare gør først, det er at jeg som regel så optager alle tingene med mig først, og så tager jeg Carsten bagefter. Nogle gange så er det også omvendt, men jeg tager i hvert fald hver take hver for sig helt ud. Altså vil sige, jeg skifter ikke tøj undervejs, og så er Carsten, og så er ikke Carsten. Altså jeg tager det i et take, så jeg ikke skal skifte hele tiden og sådan noget. Så det er faktisk meget nemt. Det der kan være lidt udfordrende, det er sådan lige at huske, hvad er det for nogle ting, Carsten har gjort, og hvad er det for nogle ting, jeg har sagt, som skal passe og synke sammen med Carsten og sådan noget. Men der plejer jeg lige at se optagelserne igennem, inden jeg så spiller den anden karakter end Carsten eller mig selv, for lige sådan at huske handlingen, og nogle gange så skriver jeg det også ned, hvad jeg skal sige, som nogle stikord, så jeg lige sådan kan huske, hvad er det, jeg skal få til at passe sammen og sådan noget. Så og så et andet lille trick til jer filminteresserede, eller YouTube interesseret eller hvad vi skal kalde det, så plejer jeg også at krydsklippe lyden ind over hinanden, så det virker mere realistisk. Det vil sige, hvis vi har en scene, hvor man ser mig, så sørger jeg også for at lægge lyden af Carsten i baggrunden, for at det giver sådan en illusion af, at vi er der begge to. For eksempel her, nu kan I se det klip her. Der kan I høre, det er både Carsten og mig, der er ind over hinanden, og det der egentlig bare er, det er, at der ligger et underspor her. Hernede, det er mig selv, og så ligger Carsten heroppe. Det vil sige, når Carsten bliver afspillet her, så bliver det her også afspillet med mig selv. Ja, det er faktisk bare så simpelt. Det er bare at time det og finde den rigtige sådan, timing til det, så er det sgu egentlig meget sjovt og nemt at arbejde med. Men det var det. Carsten er snydt. Jeg tror, det blev meget godt. Nu skal jeg lige have mig noget mad. Total lækkert. Fiskefrikadelle med remoulade og citron. Det er bare super lækkert. Og så lige i øjeblikket, så ser jeg tomgang. Ligesom fulde. Ja, det var lige en dag, jeg tror vi var sammen i sidste uge, hvor han sagde, skal vi ikke lige se tomgang? Og så er jeg faktisk selv røget med på den der vogn, så nu er jeg nået til anden sæson, og skal have set alle afsnit, og jeg ser det også på TV2 Play. Og det er sgu en sjov serie. Jeg har set den sådan pletvis på Sulle, når de har sendt den, men jeg har ikke set den sådan, ja, jeg tror ikke, jeg har set alle afsnit, så der er nogle gange, så dukker der lige et afsnit op, som jeg ikke har set før, og så er det bare sådan en aha-oplevelse. Det er meget hyggeligt. Så det skal jeg lige se i sæson 2, nu vil jeg lige se et afsnit, og så vil jeg spise noget mad, og så ses vi senere.
Yes, det blev hen og blev aftentid, og ja, jeg vil egentlig bare give en opdatering også på Sofus. Som I ved, så var han til dyrlægen for 2 dage siden, og blev opereret i halsen, hvor han fik renset, dybt renset sit sår og sådan noget. Det ser rigtig, rigtig godt ud nu efterhånden. Han har fået penicillin nu i de her 2 dage, og jeg kan tydeligt se, at det har gjort en forskel. Meget af det der kæmpe betændelse, der var sådan noget, det er væk. Så det er bare super, som I kan se på billederne, så er han faktisk ret glad, og han ruller sig og vil snakke og lege. Og, ja. Så han er blevet mere frisk igen, det er helt sikkert i hvert fald. Så men jeg tror, at det er tid til, at jeg skal have noget, jeg skal have noget aftensmad. Så, og i dag der står den på pizza. Amor. Amor. Mucho bueno. Yes, jeg vil så smart runde vloggen af. Husk at følge mig på Instagram. Jeg har lagt link her, eller jeg lægger et link her, og der ligger også et link ned i beskrivelsen. Ja, det er ikke link, det er bare eller navnet på min Instagram, det vil sige. Og ja, jeg livestreamer en del inde på Instagram, hvor I kan stille mig spørgsmål og sådan noget, så kom endelig ind og vær med. Der er også en masse billeder og sådan noget, jeg tager. Ja, det er faktisk det sociale medie, jeg bruger allermest. Så kom endelig derind. Og i morgen, jeg ved ikke rigtig, hvad skal ske nu. Må lige se, hvad dagen bringer. Jeg skal i hvert fald undervise en del. Ja, så ved jeg ikke rigtig, hvad jeg har til jer, men det må vi lige se. Men jeg har ikke været til jer. Ha' det rigtig godt. Hej.